det er dig, der lytter, og dem, der taler. Det er dig, der lystrer, og dem, der befaler. Du lærer at gøre, hvad der bliver sagt. Der lægges grunden til deres magt, og de giver dig en færdig og tager din moral, afgør om du er rask eller unormal, bestemmer hvad der er godt og skidt. Det er ikke for dig, men for deres profit. Ja, du lærer at læse i deres bog om deres verden og deres sprog. Du lærer ordene dit og mit. Det er nødvendigt for deres profit. Og du lærer om sex, alt det man vil, men du lærer intet om kærlighed. De lærer dig mistro og selvforagt. Det er nødvendigt for deres magt, for det er dem, der bestemmer, hvad du skal lære. Det er dem, der bestemmer,